Hej! I det her indslag vil jeg fortælle lidt om lugtfjerneren fra Ranza og hvordan man bruger den. Lugtfjerneren fra Ranza er opbygget sådan, at den kan fjerne stort set alle bakterielle lugte. Det kan være lugte fra urin, opkast og fækalier og andre ting. Den kan også fjerne fysiske lugte, som lugten af nikotin. Den er meget nem at bruge. Jeg plejer gerne at sige, at man skal bruge en opvredet klud. Og grund til, at kluden skal være opvredet, det er simpelthen for ikke, at man skal fylde kluden med produktet og spilde en masse unødvendigt produkt på at væde kluden. Så det kan man lige så godt gøre ved at vride den under vandhanen. Det man gør, det er, at man simpelthen lige hælder lidt af produktet på kluden, og så tørrer man simpelthen betrækket over i et jævnt lag. Det er vigtigt, at man kammer lugtfjerneren på betrækket i et jævnt lag over det hele, og ikke bare pletvis, fordi at ellers vil der nemt kunne opstå skjolder i betrækket. De fleste grunde til, at et møbel lugter, skyldes, at der er en eller anden form for bakterier til stede. Så lugten er egentlig ikke problemet i sig selv. Det er nærmere en indikation af, at her er nogle bakterier, som der skal gøres noget ved. Så det vi gør med lugtefjerneren, det er egentlig, at man går ind og fjerner de her bakterier, der er til stede i polstringen. Det er en lille smule anderledes med røglugten, for røglugten er en fysisk tilstedeværelse og ikke en egentlig bakterie. Men lugtfjerneren er også designet til at fjerne lugten af røg. Sådan så er hele møblet fugtet ensartet med lugtfjerneren, og så skal den bare tørre, og der kan gå cirka et halvt til maks. Et helt døgns tid, og så er betrækket tørt, og så skulle det meget gerne være fri for lugt. Hvis der stadig er en rest af lugtgener tilbage, så kan man genbehandle møblet. Og det kan man sådan set gøre op til flere gange, indtil man opnår et resultat, man er tilfreds med, hvor man ikke længere synes, at der er en generende lugt. Der kan være tilfælde, hvor at der kommer urin eller opkast i betrækket, som er trukket ned i selve polstringen og kommet længere ned i møblet. Jeg vil i en senere video vise, hvordan at man får neutraliseret bakterier i dybden. Men i det her indslag, der vil jeg blot lige vise, hvordan at man fjerner lugte med lugtefjerneren fra Ranza i selve betrækket. Ja, det var alt, hvad jeg havde at sige om lugtefjerneren fra Ranza. Den kan købes på Ranzas webshop inde på ranza.dk sammen med de øvrige produkter fra Ranza. Men så vil jeg bare ønske jer held og lykke med at få bugt med jeres lugteproblemer. Hej!